og velkommen til Drabanternes børne- og ungespil Folk og Røver i Kardemommeby. Vi har siden slut august knoklet med at få det her stykke stablet på benene, og børnene har udviklet sig helt vildt. De er gået fra, og nogle af dem slet ikke at kende nogen, og nogen til kun at kende lidt, til at have et helt fantastisk fællesskab, og fået en hel masse nye gode venner. Og det brænder virkelig igennem, når de står her på scenen og vil vise jer, hvad de har lært. De er mega spændte og står lige nu og venter på at give jer et brag af en forestilling. Og jeg er mega stolt over at kunne præsentere stykket for jer. Og jeg håber, I vil tage rigtig godt imod dem og give dem en kæmpe hånd, for det fortjener de mere end nogen andre. Rigtig god fornøjelse. Hallo, vejrmelding for i eftermiddag. Dejligt sommervejr. Ja. Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Godmorgen, Tommy. Jeg er politimester Bastian. Jeg er en venlig mand. For det synes jeg, man skal være, hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på, at alle har det godt. For jeg synes nu, det er flot at have det godt. For han synes nu, det er flot at have det godt. Han har lavet en kardemomme-lov, som gælder, hvor man går. Og en kardemomme-lov med loven står. Man skal ikke plage andre eller sætte livet til. Og for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Og for øvrigt kan man gøre, hvad man vil. Det kan ikke blive ved med at gå, herr politimester. Nej, det kan det sandelig ikke. Hvad er det forresten, som ikke kan blive ved med at gå? Røverne har været i min butik i nat og stjålet. Nej, men det var da kedeligt. Det er uhørt. Ja, det er det. Har de ovenikøbet taget noget? Om de har. De har taget 4 skinker, et fad med finker, en halv gris og 5 meter medisterpølse. Nej, men det var da sørgelige nyheder på sådan en dejlig dag. Noget må der gøres. Det må der sandelig. Jeg skal skrive det op i min lommebog. Røverne må arresteres. Straks. Så. Denne sag må gå sin gang. En ting ad gangen er bedre end 2 ting på én gang. Først skrive op, og så tænke nøje over sagen. Røverne skulle have været anholdt for længe siden. Hør her, slagter. Jeg har du nogensinde arresteret nogen, som har en løve? Nej, men jeg er heller ikke politimester. Jeg er da heller ikke politimester mere, når løven har ædt mig op. Nej, om forladelse, herr Bastian. Det tænkte jeg ikke på. Det er nu også en meget uheldig dag at arrestere folk på. Ja, det er jo Kardemommedag i dag, og jeg har meget at tænke på. Vi skal jo have fest på torvet med visesang og byorkester. Jeg har meget andet. Ja. Jeg vil jo også bare fortælle om røveriet. Ja, jeg skal straks gå i gang med at tænke sagen igennem. Jeg skal tænke over den allerede nu, mens jeg går hen ad gaden. Hadada, hvor er jeg gal? Jeg er så vred og sur. For her i Kardemomme er der ingenting, der dur. Hvis alle bare var som jeg, så gik det nok til sidst. Men ingen andre er som jeg, og det er meget trist. Den gode mester Bastian er glad for sang og spil. Men det er ikke det, vi har en panserbasse til. En god betjent skal være streng og bruge magt og lov. Og sætte folk i fængsel, hvis de går og laver sjov. Ja. Hvad foregår der her? Ja, det er Silus Æsel. Det vil ikke gå. Ja, har de set mage? Tror de da ikke, at dyret er blevet komplet fjollet? Det vil ikke rokke sig en tomme.
Jamen, du standser jo altså trafikken i gaden, min gode Silius. Jeg vidste gør jeg så, men når æslet nu ikke vil gå. Har du i tungt læs? Næstemænd har jeg. Det er bare nogle tomme kartoffelsække. Jamen, så må vi hjælpe med at skubbe bag på dyret. Nogen skubber der, og så skubber jeg her. Kom så, dit gamle dyr. Det var mærkeligt. Jamen, sådan er det sted i Asien, forstår de. Det kan blive stående på det samme sted i flere dage, hvis det ikke pludselig ombestemmer sig. Det er nu også en meget uheldig dag at blive stående på. Ja, du ved, hvilken dag det er i dag, og jeg har meget at tænke på. Det er så galt, som det kan være. Se, der er gamle Tobias. Måske kan han finde en udvej. Ja, han er en meget klog mand. Undskyld, herr Tobias. Vil det ikke hjælpe os? Her står vi, eller det vil sige, der står æslet og vil ikke rykke sig, og vi kan ikke rykke det. Og der er sporvognen og kan ikke komme frem. Og der er politimester Bastian. Hvad skal vi dog gøre? Måske vil du spænde vognen fra, så får vi se. Ja. Det hjælper vist ikke. Ja da. Jo, så nu trækker du vognen hen ved siden af æslet. Ja, det gør du. Jo, så tager vi alle sammen fat her. Ja, alle sammen. Ja. Og så løfter vi æslet op i vognen. 1, 2, 3. Hyp! Og nu, Silius, nu tager du fat i vognstængerne og trækker dit stedige æsel hjem. Ja. Det der er pokale dyret. Den Tobias, han var næsten råd for alt. Stig på, nu kører vi. Turen koster ingenting, værsgo til bare plads. Alle får en kage og et enkelt lille glas. Katte kører gratis med, og hunde kører frit. Og 7 og 6 som styrer kører tit. Hoppe, nu kører vi afsted. Tag bare børn og kone med. En kardemomme sporvognstur er snart det eneste, der dur. Og vil du køre med tilbage, kan du bare stige på. Vi har balkon og tagetager og gardiner, der er Nu starter 7-årsen på ny. Hurra for Kardemommeby. Hør, hvor fint jeg spiller små og store trill. 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Tælle jævnt og rigtigt, det er meget vigtigt. 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Hvis jeg bare prøver, øver mig og øver. 1 og 2 og 3 og 1 og 2 og 3. Kan jeg sagtens lære stykker, der er svære. Vent til jeg bliver stor, så skal du bare se. 1 og 2 og 3. Camilla, du spiller vel nok pænt? Synes du virkelig? Vældig pænt. Det er jeg vel nok glad for at høre. Min far er også dygtig til at spille. Han spiller horn. Det lyder også pænt. Han skal spille med byorkester i aften. Så kan du høre ham. Jamen, jeg kommer altså ikke med. Men hvorfor ikke? Tante Sofie siger, at fest er sjov, ikke nok for småpiger. Så bliv hjemme sammen med Tante Sofie. Det var vel nok sørgeligt, for hvis du skulle med, så kan du få lov til at gå med ponchos. Ja, det er kedeligt. Men der er altså ikke noget at gøre ved det. Når Tante Sofie har bestemt det, så bliver det altså sådan. Kan jeg ikke hjælpe dig, uden at Tante Sofie opdager det?
Så skal jeg hjælpe dig ud af vinduet eller noget. Nej, det kan jeg altså ikke. Tante Sofie er jo så... Nå, så må vi finde på noget andet. Camomilla, jeg tror, jeg har det. Jeg snakker med gamle Tobias oppe i tårnet. Han ved sikkert rådet. Tror du det? Det tror jeg bestemt. Jeg kommer snart tilbage. Når en sommer går mod høst, og det blæser koldt fra øst, får vi vådt og regnfuldt vejr. Her og der og hister her, og i Kardemommeby søger alle læg og ly, hvis de ikke har en regnværsparaply. Herr Tobias, hallo. Kommer vinden ind fra... Er det dig, Tommy? Der er noget, jeg må snakke med dig om. Så? Tante Sofie vil ikke give lille Camomilla lov til at gå med til festen. Er det ikke noget pjat? Jo, det var da sørgeligt. Tante Sofie siger, at fest og halløj ikke er noget for små piger. Ja, den tante Sofie, hun er ikke nem. Du, Tommy, vi må prøve at se, om vi ikke kan hjælpe lille Camomilla. Ja, det er netop min mening. Vi må få en til at invitere tante Sofie. For hvis tante Sofie tager med til kardemommefesten, så kan lille Camomilla ikke blive alene hjemme. Og så må tante Sofie tage hende med derhen. Ja. Den er mægtig. Den er både mægtig og rigtig, ja. Men vanskelig. Ja, for hvem tør hun invitere tante Sofie? Ikke ret mange. Nej, det er netop sagen. Så vi må finde den helt rigtige mand. Ja, det er netop min mening. Det går heller ikke. Du, Tommy, ved du hvad? Jeg tror bare, jeg gør det selv. Ja. Det er heller ikke noget dårligt forslag. Nej. Vent lidt, du, så skal jeg være der. Jeg skal bare lige pynte mig lidt og få en hat på hovedet. Vent lidt, du. Ja. Og lad os så komme afsted. Ja. Måske det bedste, hvis du og Pontius går lidt længere ned ad gaden og venter der. Ja, det er sikkert klogt, ikke ser, at vi er flere. Ja. Hvem er det? Det er bare mig, frøken tante Sofie. Ja. Nå, det er dem. Ja, det er mig. Jeg kommer for at indbyde dem til kardemommefesten. Ja, de ved den der. Nej, tak. Jeg skal ikke til nogen kardemommefest. Desuden kan jeg ikke. Jeg må nødvendigvis være hjemme og passe på Camomilla. Men var det ikke en idé at tage lille Camomilla med? Nej, det går ikke. Hun er alt for lille til den slags fjern, der tages. Tværtimod. Hun har lige den rigtige størrelse. Det er jo en børne- og familiefest. Ja. Og jeg skal for eksempel synge en vise. Det har jeg lovet politimester Bastian. Ja, så skal de det? Ja, det har jeg skam tænkt mig. Ja. Javel, så tror jeg alligevel, at jeg tager med. Det vil være svært hyggeligt. Hyggeligt. Ja, vi får se. Camomilla, du bliver nødt til at gå med til festen. Jubi! Ti stille, unge. Gå op og vask dig. Så kommer vi om et øjeblik, herr Tobias. Tusind tak, ja. Goddag, lille Camomilla. Nej, der har vi jo Tommy. Skal du ikke også med til festen? Jo, jeg var netop på vej derhen. Og hvis Camomilla har lyst, må hun gerne gå med Pontius. Det vil hun ganske sikkert. Hvor er det skægt. Camomilla får nu også lov til alt. Men det er da bare hyggeligt. Og lad os nu alle gå til den store kardemommefest. Jeg tror det forresten allerede, den er begyndt. Jo, jeg kan tydeligt høre vores orkester. Hvor er pænt. Og så mange pæne mennesker her. Goddag, politimester. Goddag, Tobias. Og tusind tak for det fine vejr. Og goddag, tante Sofie. Hvor var det hyggeligt, at de også ville komme. Ja, og værsgo og sæt jer ned. Undskyld mig. Jeg har så meget at tænke på. Han er dog en urolig person. Lad os sætte os her. Her skulle vi kunne se det hele. Må jeg ikke nok få en tur på karusellen, tante? Sæt dig ned og pas på din plads.
efter forestillingen Camomilla skal vi have en tur i karusellen og kigge lidt på det ene og det andet. Ja, nu er det godt, vi alle er her, fordi så vil jeg nemlig... Ja. Kære alle sammen, velkommen til vores store børne- og familiefest. Allerførst vil vores byorkester spille den kendte Kardemommesang. Ja, og hvis alle kunne synge med, ville det jo være fornøjeligt. Ja, det var et udmærket forslag, Sjursen. Her i Kardemomme er der vældig godt at bo. Alle har det dejligt, for her tager vi den med ro. Skolen laver dansesko og bager brød, og aftensolen maler byen rød. Ja, Kardemomme, hvor vi bor, det er den bedste by på jord. Og politiet er så bedst igen, er verdens allerbedste mand. For vi har trommer og trompeter, hvis du trænger til en dans, så Kardemomme Byorkester spiller næsten uden sans. Hurra, hurra, hurra på ny. Hurra for Kardemomme by. Og nu vil vores kære ven synge sin vise om vejret i øst og vest og syd og nord. Værsgo, Tobias. Når en sommer går mod høst, og det blæser koldt fra øst, får vi vådt og regnfuldt vejr. Her og der og hister her, og i Kardemommeby søger alle lag og ly, hvis de ikke har en regnværsparaply. Kommer vinden ind fra nord på en sky med sne ombord, får vi sikkert frost og sne, efter alt hvad jeg kan se. Hvis det ikke lige går, som jeg netop står og spår, får vi sikkert sne og frost til næste år. Ja. Kommer vinden ind fra vest, får vi ofte vestenblæst, og så sker det af og til, at det blæser som det vil. Men hvis blæsten bliver til storm, er den ofte så enorm, at en skipper mister skæg og uniform. Kommer vinden ind fra syd, som et blankt og gyldent spyd, er det let at gå os på. Og fordi der plejer vi at få fugle sang og grønne træer, sommer, sol og alt det der. Hip hurra for sol og sang og sommervejr. Det næste nummer i vores forestilling er noget helt enestående. Jeg præsenterer nu Den Talende Kamel. Ja, det er uhyre sjældent, at en kamel kan tale. Men endnu mere sjældent og forbavsende er det, at en kamel kan synge. Så her kommer den. Den talende kamel, der synger. Jeg går og pukler mellem syd og nord med peber og kanel. Og jeg er kendt i alle byer som den talende kamel. Og det at tale lærte jeg som lille af en drumme, der havde lært det af sin mor, som havde lært det af sin far. Må jeg ikke nok godt få en tur på kamelen, tante? Sæt dig ned og pas på din plads. Jamen, du hørte Siden, lille ven. Efter forestillingen må du få en tur på kamelen, for så skal vi nu... Ja, Kære tante Sofie. Ja, der er sket det skrækkeligste, at vores sangerinde er blevet has. Ja, hun kan ikke give en lyd fra sig. Vil de ikke være så venlige at synge en lille sang for os i stedet? Nej, Jo, det kunne jo være så hyggeligt. nej. Jeg kan kun én sang, og den passer ikke her. Jo,
Kære Tante Sofie, jamen her passer alle sange. Ja, det vil være svært hyggeligt. Ja. Hyggeligt. Ja. Nu vel, så synger jeg. Men det bliver værst for dem, for sangen passer ikke til denne lejlighed. Tusind tak. Værsgo, denne vej. Giv plads, giv plads. Og så, kære venner, jeg har været så heldig at få Tante Sofie overtalt til at synge en lille sang for os. Ja, hun mener selv, at sangen ikke passer her. Men det tror jeg bestemt, hun gør. Værsgo, Tante Sofie. Da, hvor er jeg gal? Jeg er så vred og sur. For her i Kardemomme er der ingenting, der dur. Hvis alle bare var som jeg, så gik det nok til sidst. Men ingen andre er som jeg, og det er meget trist. Den gode mester Bastian er glad for sang og spil. Men det er ikke det, vi har en panserbasse til. En god betjent skal være streng og bruge magt og lov. Og sætte folk i fængsel, hvis de går og laver sjov. Ja, og syver søn, som styrer vores sporvogn, er et fag. Hun kører rundt med linje 1, som var det linje 3. Hun burde ikke synge, for det lyder ikke pænt at være glad og synge, hvis man ikke synger rent. Nej. Og drengene i vores by er frække en og hver. De spiser bare sukkerstats og går med sorte tær. Hvis jeg var deres mor, så skulle de vaskes og have ris. Og ikke spise bolcher og lakrids og jordbæris. Føj. Kardemomme er en by for uden kraft og krudt, hvor røverne går ud på rovskøn. Det er strengt forbudt. Men prøver de at røve mig, så råber jeg kom an. Og giver dem en på kassen og en ende fuld per mand. Ja, det var den sang. Tusind tak. Det var en morsom vise. Tak. Og så, kære venner, det sidste nummer i vores forestilling vil vores byorkester spille. Og det er en sørøvervise. Og enhver, som har lyst, må nu more sig og danse efter behag. Ja, både her i Byparken. I Byparken har vi en karusel og en lykkehjul. Og alle kan nu følge med mig. Til den, som sætter pris på det, vil der også være mulighed for en tur på den talende kamel. Jeg skal blot gøre opmærksom på, at det er forbudt at tale med kamelen under turen. Fra 1514. Hej, falderier, falder, ullalej. Geokaptajn, der hverken frygter jordskælv eller torden. Hej, falderier, falder, ullalej. Min styrmand hedder Rødhaj, og er stærk som snaps og kaj. Driller, men ham bliver han nej, og spyr røg og ild. Når vi hejser alle klud, alle uden med hver skud. Ingen slipper væk fra kaptajns sorte bil. Vi sejler på søen i storm og orkan. Hej, falderier, falder, ullalej. Vi røver om natten og stjæler om dagen. Hej, falderier, falder, ullalej. Og når vi har fyldt både pose og sæk, og guldmønter ruller i last og på dæk, så fester vi alle en uge i træk. Hej, falderier, falder, ullalej. Hej, falderier, falder, ullalej. Gris og kokken hedder Kasper. Hej, falderier, falder, ullalej. De stjæler mad til indbrudspris på Fyn og Madagaskar. Hej, falderier, falder, ullalej. Ja, det var os, der stjal en skat, som var ombord på den fregat, som røg i luften samme nat som bådsmand Theodor. Der i stedet for en pumpe havde sat sig på en bombe og for op til paradis med disse ord. Vi sejler på søen i storm og orkan. Hej, falderier, falder, ullalej. Vi røver om natten og stjæler om dagen. Hej, falderier, falder, ullalej. Og når vi har fyldt både pose og sæk, og guldmønter ruller i last og på dæk, så fester vi alle en uge i træk. Hej, falderier, falder, ullalej. Hej, falderier, falder, ullalej. Kaptajn Bella stadig kigger lidt og bruger. Hej, falderier, falder, ullalej.
Og skuden sejler stadigvæk skønt, den har mistet roret. Hej, batterier, falderullalej. Og når vi hører vinden tude, hejser vi de sorte klude. Og så kaprer vi hver skud, der har guld ombord. Med sin læst af gulddukater, krydser pumpe grisekvator. Mens kaptajn synger, basser vi til nord. Vi sejler på søen i storm og orkan. Hej, batterier, falderullalej. Vi røver om natten og stjæler om dagen. Hej, batterier, falderullalej. Og når vi har fyldt både pose og sæk, og guldmønter ruller i last og på dæk, så fester vi alle en uge i træk. Hej, batterier, falderullalej. Hej, batterier, falderullalej. Altså, der ser vældig sjovt ud derinde. Nej, altså, vi har det da også sjovt. Ikke så sjovt. Prøv at se den kamel der, Jesper. Ja, det kan vi nok sagtens alle dem, som får ridetur på den. Ja, det kunne være morsomt at prøve en gang. Ved I, hvad vi kunne gøre? Vi kunne vente til festen er forbi, og så kunne vi sælge kamelen der. Hvad? Nej, det kan vi da ikke. Altså, vi har da ikke brug for en kamel. Har vi ikke. Det har vi da vel nok. Nej, altså, hvad skulle vi bruge den til? Jo, vi kunne bruge den til nu, vi er ude at røve. Så kunne vi ride på den, frem og tilbage, og så slap vi for at bære lidt tunge sæk hjem. Ja, og så kunne vi stjæle dobbelt så meget. Ej, prøv at høre. Vi kan da umuligt have en kamel med ud at røve. Hvorfor ikke det? Fordi det kan man da ikke. Altså, hvordan skulle vi få den ind og ud gennem slagterbutikkens dør? Ja, det er vist rigtigt nok, Jesper. Ja, eller hvordan skulle vi få den op og ned ad trapperne? Nå ja, så lader vi være med at stille kamelen. Det er grunden trist, at vi aldrig kan være med til fest af den slags. Ja, det er sørgeligt, for de får sikkert noget godt at spise. Ej, men prøv at høre, gutter. Altså, vi har det da udmærket, som vi har det. Men der er også noget andet, jeg synes, der er sørgeligt. Og det er, at vi aldrig kan køre med sporvognen. Nej, men det er jo sikkert ikke spor sjovt. Jo, det er sikkert vældig skægt. Jonathan, jeg har fået en mægtig idé. Så se, hvad den går ud på. Jo, her står vi. Vognen stjørnen i parken, og derhen holder sporvognen helt alene. Sådan. Nu forstår jeg, hvad du mener. Vi stjæler sporvognen. Det gør vi, dreng. Kom. Ej, men altså, tror I virkelig, vi kan få den til at køre? Og sagtens. Vi piller bare lidt her, og drejer lidt her, og drejer med klokken. Så går den nok. Ej, det er da sjov. Ej, vi gør det her i morgen. morgen. I morgen igen, det her. Ej, det er fedt. Ja, det hele, det gør jeg udmærket. Naturligvis gør det. Jeg tog mig en tur i kapsalen, og det var noget... Ej, men sådan. Hvor er sporvognen blevet af? Sporvognen? Ja, jeg stillede sporvognen lige her, men den er der ikke. Herr politimester, sporvognen er blevet stjålet. Nej, det er vel ikke muligt? Jo, det er. Den stod der. Nu er den væk. Bort og forsvundet. Jamen, er du sikker på, at konduktøren ikke bare har taget sig en lille fornøjelsestur? Ret så sikker, for han kører i karusel for øjeblikket. Så er det meget mystisk. Ja, ualmindelig mystifystisk. Det er nu også en meget uheldig dag for en sporvogn at blive borte på. Du ved jo, hvilken dag det er i dag, og jeg har meget at tænke på. Nu vel, jeg skal skrive det op i min lommebog. Det var mærkeligt. Sig mig, Syversen, kan sporvognen godt køre der, hvor der ikke er nogen skinner? Herr politimester, det er komplet umuligt. Jamen, så må den jo befinde sig på strækningen mellem dette sted og byporten. Ja, det må den. Så skal vi nok finde den igen. Følg med mig i lovens navn. Vi har fundet sporvognen igen. Hurra for sporvognen. Tak. Politimester Bastian.
også til fest i dag. Fest? Jeg kan jo ikke engang finde mine bukser. Haha, tog du bukserne af, før du gik i seng? Nu skal jeg løven spise dem. Jeg ved ikke engang, hvad jeg leder efter. Hvor er min sok? Hvor er min sok? Hvor er spilledåsen, som kan spille malle? Hvor er Jespers hat? Hvor er Kaspers kat? Som fik 25 killinger for leden nat. Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Hvor er snus og skår? Og min hat er strå. Hvor er hullet, som jeg havde på min store tog? Hvor er mutterne og kalotterne? Hvor er handskerne, der mangler tommeltotterne? Jeg er sikker på, du havde den i går. Altså, der er da godt nok rodet i det her hus. Meget rodet er det ikke så rodet. Jeg kan intet finde. Hvor er poserne med aprikoserne? Hvor er huserne og dåsen med antuserne? Hvor er pillerne? Hvor er brillerne? Frikadellerne og alle karamellerne. Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Er det nogen af jer, der har mine underbukser på? Måske. Nej. Hvor er sæk og spand? Hvor er spik og and? Hvor er Kasper? Hvor er Jesper? Hvor er Jonathan? Hvor er stol og bord? Og Nord? Hvor er pengene, vi stjal fra vores oldemor? Jeg er sikker på, at vi havde dem i går. Jeg er sikker på, at vi havde dem i går. Jeg er sikker på, at vi havde dem i går. Altså, det er da komplet umuligt at finde noget i det her hus. Altså, nu har jeg let alle vegne, men mine sokker er og bliver borte. Det er sikkert løven, der er et dem igen. Den holder jo nemlig så meget sokker. Jamen, du skal da altid skyde skylden på løven. Altså, hver gang der mangler noget her i huset, så får den skylden. Jeg synes i hvert fald, det var meget tavligt gjort af løven. Dengang blev min ene store tog af. Ja, det er trist at miste en stor tog, når man kun har 2. Det gør ikke så meget, Jesper. For når du stoler på, er der simpelthen ingen, der lægger mærke til den. Løven er nu ikke sådan, den burde være. Hey, altså, jeg vil bare sige dig, løven er et af de mest nyttige husdyr, du kan ønske dig. Der er jo ingen, der tør komme fange os her, så længe den er her i huset. Ja, det ved jeg da godt. Men det er nu stadigvæk ikke særlig morsomt at blive ædt op, selvom det kun er en lille smule. Det tjener til løvens undskyldninger, at den var så sulten netop den dag. Og det er ikke så godt at være sulten, altså. Skal forresten ikke snart have noget mad? Nu er det nat, og vi har ikke engang spist til middag endnu. Ja, og ved du hvorfor? Fordi der ikke er nogen, der gider at lave maden. Det kan Jonathan vel gøre. Han spiser mere end os alle 3 til sammen. Nej, der er ingen fordus ved at være røver, hvis man skal slide uafbrudt alligevel. Og forresten lavede jeg maden i går. Ja, men altså, så må Jesper jo lave maden. Der er ingen retfærdighed til, for jeg spiser mindre end jer 2 til sammen. Jeg laver ikke mad. Nu vel, men så får vi ikke noget at spise. Det var vel nok ærgerligt. Det er evigt og altid det samme vrøvl. Ingen gider at lave mad, ingen gør det, ingen vil rydde op, og intet bliver gjort. Altså, jeg skal sige jer, hvad vi burde have. Vi burde da have et damemenneske i huset. En virkelig rigtig husholderske. Så slap vi for at gøre noget som helst helt selv. Netop. Men der er nok ingen, der vil tage plads hos os. Næh. Måske skulle vi stjæle en. Stjæle en, det vil nok være skægt. Ja, det må være en, der er god til at passe griser og løver. Og som er flink til at holde huset i orden. Og som er god til at lave mad. Jeg tror, jeg kender en. Hvem er det? Sig det en far. Ja, vi stjæler da. Frøken Tante Sofie. For hun skulle være så utrolig god til at lave mad og føre hus. Jamen, hun skulle vist bare være meget galsindet. Ja. Men vi 3 røver er vel ikke bange for et enkelt damemenneske, vel? Nej, men der er en anden ting, jeg spekulerer på. Og det er, hvordan vi skal være os ad med at stjæle hende. Nej, det går nok. Det bliver ikke let. Vi gør det nu i nat. Vi lister os ind til byen og stjæler hende, mens hun sover. Men hvad nu, hvis hun vågner? Det gør hun da bestemt ikke. Så er den i orden. Jesper, lås døren til huset. Jeg vil. Skal vi til at løbe mad? Nej, er du skør? Den ender bare med at vælte et eller andet. Lad den blive her, men lås døren. Forsvarligt. Jeg vil. Har du nøglerne? Nøglerne, de er... nøglerne er her. Alt klar? Alt klar. Alt er klar.
lister os forsigtigt frem, når vi skal ud og røve. En dame tager vi med os, for det kan vi behøve. Og hun skal gøre fint i stand og lave mad til alle mad. Ja, nu skal vi have det, så længe vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonas. Ja, nu skal der andre boller på solen. Ja. Og hun skal vaske løbestær og ordne vores sager. Og hun skal bage flæskesvær, og hun skal bage kager. Og hun skal være havemand. Slagteren. Carbonade. Og hente øl og sodavand. Nu skal vi alle så godt, vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Hvad? Røverne? Jeg tror, det er det hus der. Det er godt nok en indviklet lås. Nu må vi passe på ikke at vække nogen. Ja, vi må være så stille, vi kan. Hvad er det for en mærkelig lyd? Sådan. Nu er døren åben. Hvad er det, der laver den mærkelige lyd? Det er bare frøken Tante Sofie, der snorker. Perfekt. Alt går efter planen. Alt går netop som planlagt. Frøken Sofie ligger i køkkenet i en hængekøje. Perfekt. Så nupper vi bare hængekøjene af krogene og nupper Tante Sofie i tilgift. Og du, Jonathan, du bliver her. Ja, sådan, Jon. Altså, Jesper, luk døren op til haven. Løven vil jo tydeligvis ud. Ja. Jeg har set. Ud med dig. Godnat. Godnat. Det bliver spændende, når hun vågner i morgen. Har jeg dog et forfærdeligt roderi. Hvem bor i dette uordentlige hus? Ja, frøken Tante Sofie. Det er bare os. Ja, så er det jer. Det kunne jeg næsten regne ud. Kom herhen og sig pænt goddag. Vi bliver vist nødt til det, gutter. Jeg hedder Kasper. Hils lidt mere manerligt. Nej, jeg hilser akkurat, som jeg har lyst til. Du skal aldrig svare en dame på den måde. Jeg hilser akkurat som... Næste mand. Jeg hedder Jesper. Så det var bedre. Ja, og jeg hedder så Jonathan. Ja, så er det dig, der hedder Jonathan. Kom herhen og lad mig kigge lidt på dine ører. Ørerne er mine egne. Det kunne jeg regne ud. Fy for pokker, hvor er de beskidte. Det må være mange år siden, du har vasket dem. Ej, Jonathan vasker sine ører, når han selv vil. Det opdagede jeg med det samme. Og hvordan og hvorfor er jeg havnet her i huset? Jo, ser du, kære frøken Tante Sofie. Vi har bortført dem. Ja, så. Og det synes jeg er pænt gjort. Altså, pænt eller ikke pænt. Sagen er den, at vi trænger til et damemenneske, som kan passe hus for os. Og som kan gøre. Og som er flink til at holde hus i orden. Og som kan lave god mad til os. Og hvad har I selv tænkt jer at gøre? Ja, vi skal da lave lige, hvad vi har lyst til. Ja, så. Skal I det? Ja, det skal vi. Altså, har ser ud som en svinesti. Nej. Svinestien ligger den anden ende af huset. Og hvor mange gris har I der? Vi har kun 1. 1 der, 3 her. Det bliver 4 i alt. Hvad mener hun med det? Ja, hun mener, vi er nogle grise. Det var det, jeg sagde. Jeg sagde, hun var vældig galsindet. Altså, prøv at høre, det er os, der bestemmer her. Nemlig? Du, Jesper, kan du se alle de ting, der ligger spredt rundt omkring? Jeg ser kun det, jeg vil. Se. Det er udmærket. Så kan du begynde at rydde op. Og så kan du lægge Kaspers ting her, Jonathans sager her, og din egen her. Men jeg kan ikke rydde op. Så skal du lære det. Hvorfor kan Jonathan ikke gøre det i stedet for? Han skal lave noget andet. Jonathan, kom herhen. Jeg skal bare lige en lille tur i gården. Du bliver her. Og så kan du begynde at samle alle knive, skeer, tallerkener, fade og gafler sammen. For nu skal du vaske op.
Hvorfor kan Kasper ikke vaske op? Fordi Kasper får andet at bestille. Nej, jeg laver lige, hvad jeg har lyst til. Du gør, hvad jeg sætter dig til. Du skal hugge branden og fyre op under komfuret. Og så skal du koge vand, så Jonathan han har noget at vaske op i. Jamen, det behøver sådan vel ikke varmt vand til. Jo, det gør han. Og siden koger vi mere vand, og det skal vi bruge til noget helt andet. Og fy og føj, og fy og føj, og hvilket roderi her er så ægelt og beskidt som i en svinesti. Men nu skal Jesper hænge i og gøre pæn i stand. Og siden kan han komme ud og hjælpe Jonathan. Nej. Jo, og Kasper hugger brænde, fyrer op og koger vand. For der skal bruges vaskevand i balje og i spand. Når Jonathan er sort som kul og Jesper blå som blæk, så er det klart, at der skal vaskes af og vaskes væk. Nej. Jo, en skal have vasket ørerne og en have vasket tær. En skal have vasket hals og hår og fingrene især. Og strækker sæben ikke til, så tager Sofie fat. Med skure, pulver, sand, papir, benzin og sygevat. Nej. Jo, så åbner vi Sofies eget hjemmevaskeri. Nu skal det være slut med jeres slemme daskeri. Nu vil jeg ikke finde mig i jeres dumme nej. Og alle gør som jeg har sagt. For nu bestemmer jeg. Nej. Jo. Jeg fatter ikke, hvad vi skal bruge alt det dumme vand til. I skal vaske jer. Se her. Her har I et vandfad. Men jeg vil ikke vaske mig. Udmærket. Så får du ikke noget at spise. For du kan ikke sidde ved bordet, sådan som du ser ud. Ja, jeg er heldigvis ikke snavset. Ikke det? Lad mig se dine hænder. Fy, hvor pokker, hvor er de beskidte. Og lad mig så kigge lidt på din hals. Tænkte jeg det ikke nok. Grå som en regnværsdag. Vask og vask dig, min fine ven. Jonathan, har du ikke tænkt dig at vaske dig? Det er jo det, jeg gør. Og du, Kasper? Vi kan jo ikke vaske os alle tre på én gang. Det er det dummeste. Så det var bedre. Nu kan man da se, hvem der er hvem. Og så kan I tage sko og strømper af. Og så kan I vaske jeres fødder grundigt, mens jeg går ud og laver mad. Gutter, vi behøver vel ikke at vaske vores fødder for at sidde ved bordet. Hun hørte det vist ikke. Nej, hun ville heller ikke høre det. Det er det dummeste, vi nogensinde har støvlet. Det var det, jeg sagde. Jeg sagde, hun var skrubt hysterisk. Det var Kasper, der fandt på, at vi skulle have et dagemenneske i huset. Jamen, det var jo Jonathan, som foreslog, at vi skulle stjæle en. Ja, det var ikke mig, så foreslog Frins Fie. Nej, det var Kasper. Ja, så siger vi det. Jeg ville ønske, vi var alene igen. Ja, det ville jeg også. Vi havde det meget bedre, for hun kom. Altså, vi kunne måske bede hende pænt om at tage hjem igen. Ja, det kunne de gøre. Så må en af jer to gøre det, for jeg tør i hvert fald ikke. Nej, den sag, den ordner jeg. Nå, skal du have mere vand? Nej, det var ikke det, jeg ville spørge om, kære frøken Tante Sofie. Altså, jeg vil bare spørge om... Nå. Jo, kære frøken Tante Sofie. Jeg vil bare høre, om de ikke vil gøre os den store tjeneste og tage hjem igen. Nej, når nu jeg er her, kan jeg lige så godt blive her. Ja, så? Det kan de da ikke mene for alvor. Jo, det mener jeg. Stakkels os. Rende hop, dreng. Der kommer nogen ud på sletten. Der er 3 med stukker og knæbler. Ja, det er politimesteren og 2 andre. Høj, nu bliver det værst for os. Måske kommer de bare for at hente Frøken Sofie. Nej, de skal sikkert også arrestere os. Jesper, luk løven ud for en sikkerheds skyld. Luk op i lovens navn. Hvad er nu det for et postyr? Det var sandelig godt, vi fandt den, Frøken Sofie. Tja, det var det vel. Vi er kommet for at befri dem fra røverne. Hvorfor det? Ja, fordi at røverne har røvet dem. Men nu kan de trygt være hjem i følge med os. Nej tak, jeg vil hellere være her. Jeg har det godt og sætter pris på at have nogen at være vred på. Mener de virkelig det? Ja, det mener jeg. Men hvem er den farlige løve, frøken Sofie? Den er ikke spor farlig.
Ja, det var mærkeligt. Men vi må stadig anholde røverne og tage dem med til politistationen. De behøver ikke arrestere nogen. Jeg skal nok få skik på røverne, her politimester. De skal blive sat til at arbejde hårdt, og de skal grave have og dyrke grøntsager og kardemommefrø og blive pæne og skikkelige mennesker. Nå, jamen ja, så har vi vist ikke mere at gøre her. Nej, det har vi vist i grunden ikke. Nej, ja. Så går vi. Farvel og tak. Farvel. Nej, hun vil ikke hjem. Hørte I, hvad hun sagde? Hun vil tage deres til at grave her. Hørte I det? Ja, og dyrke grøntsager og kardemommefrø. Hun tror, hvis hun kan Men hun redder os fra at blive anholdt. Jeg vil meget hellere arresteres, end at bo her i huset sammen med hende. Ja, altså et eller andet må der gøres. Jeg tror, jeg har en plan. Kasper! Jonas, han har fået en idé. Ja, så sig dog, hvad den går ud på. Okay. I nat, når frøken Sofie er faldet i søvn, så røver vi hende bare tilbage, hvor vi tog hende. Det var da en genial idé. Jonathan, du er større med en fifi fyr. Ja, så mænd. Som det skulle. Alt gik efter planen. Frøken Tante Sofie er på plads. Og ingen opdager noget. Jeg vil nok snu. Ja, vi er vel nok nogle fifi-fyre. Hurra! Nu skal vi hjem og drysse om og gå og nyde lykke. Og blæse på Sofie, som nu snorker i sit køkke. Nu skal vi aldrig bruge vand, hvis ikke der bliver ildebrand. Nej, nu skal vi leve i rigtig forstand på Kasper og Jonathan. Ja, det er ret at have set på tørre. Og vi skal aldrig vaske os, for det behøves ikke. Og vand i baljespand og kop skal bruges til at drikke. Og skrubbe, svamp og sæbevand er ikke for en røver. Nej, nu skal vi leve i rigtig forstand på Kasper og Jonathan. Ja, det skal vi selv bestemme. Vi holder hele ugen fri og røver, når vi kan det. Men aldrig mere stjæler vi. Vi strammer knæven tante. Nu gør vi alle pænt i stand, men går og ruder alle mand. Ja, nu skal vi lære så dårligt, vi kan gå Kasper og Jonathan. Ja, det skal vi. Så er der 20 minutters pause. Hvilken vidunderlig dag at vågne op til. Ja. Men hvorfor er her dog så mange flag? Ja, det er ikke påske. Eller pinse. Ja, og kardemommedag, det har lige været. Jeg synes ovenikøbet, jeg hører musik. Jo, men sanden, om jeg ikke gør. Det skulle vel ikke være mig selv, der fylder år. Jo, vist er det så. Tobias, du er den bedste, flinkeste og klogeste mand i hele Kardemommeby. Og derfor har vi i dagens højtidelige anledning købt en fin gave til dig. Det er en ægte, uforfalsket papegøje, og den er fra os alle sammen, så vi håber, du vil blive glad for. Ja, altså den kan både snakke, og den kan synge. Ja, for dig personligt. Jeg er en papegøje fra Amerika. Min far var papegøje, fiskepakker. Jeg sagde ingenting, men mor hun sagde nu og da. Han lærer nok at tale, når han snakker. Nu synger jeg
at jeg er papegøjen fra Amerika. Jeg boede i en skov, så jeg blev konfirmeret. Så blev jeg fanget af en fuglefanger. Han lærte mig at synge, da han selv var for genert. Og siden blev jeg operatesanger. Synger jeg falleri og fallera, og spørger man, hvor jeg kommer fra, svarer jeg, falleri, at jeg er papegøjen fra Amerika. Kom der en skipper ind og købte mig for 45 kroner og en blomme. Ja, jeg spiste blommen selv og skrev hurra, fly min vej. Og siden kom jeg her til Kardemomme. Når jeg er falleri og fallera og byder mand meget sukker, siger jeg ja. Alle ved, falleri, at jeg er papegøjen fra Amerika. Synger jeg falleri og fallera og byder mand meget sukker, siger jeg ja. Alle ved, falleri, at jeg er papegøjen fra Amerika. At jeg er papegøjen fra Amerika. Ja. Kære Tobias, vi vil også gerne give dig en gave. Og den allerpæneste er Delle Svalpe. Den skal du have, fordi du altid er så flink. Vi har den her i kurven. Og nu vil vi synge den nye fødselsdagssang, som du digtede for dig i går, på denne vidunderlige dag. Vi skal alle sammen synge med, for det vil Tobias synes godt om. Vi vil bringe en hyldest på hver. Hurra, hurra, til en mand, som bliver 75. Hurra, hurra, til den gamle Tobias, som bor i et tårn mellem himmel og jord. Syng i kor, han har lutter gode venner, og flink mod folk han kender, mod alle som bor, hvor han bor. Hurra, hurra, han har lutter gode venner, og flink mod folk han kender, mod alle som bor, hvor han bor. Hurra, hurra, han har skæg og er gammel og klog. Hurra, hurra, han ved mere end der står i en bog. Hurra, hurra, han kan spå hvad det bliver for slags vejr, og by og regn hver især, ja især. For at fejre fødselsdag, når de år han har på banen, skal han have et hurra af os hver. Hurra, hurra, for at fejre fødselsdag, når de år han har på banen, skal han have et hurra af os hver. Hurra, hurra, hurra. Jeg gik over sletten med Pontius. Der så et højt og gammelt hus. Hvem boede mig der, tænkte jeg. Jeg lod Pontius stå, listede mig hen til en af de snavse vinduer og kiggede i natten. Og så jeg en løve, der lå og sov i en seng. Det var altså røverhuset. Jeg kiggede ind i et andet vindue, og der så jeg de 3 røver. Den ene hed Kasper, den anden hed Jesper, og den lille tykke hed Jonathan. Hvad bestilte røverne? De gik vist rundt og ledte efter noget, for der var vældig uordentligt derinde. Så sagde ham, der hed Kasper, jeg kan ikke finde noget brød. Der er ikke noget brød at finde, sagde ham, der hed Jonathan. Hvad sagde Kasper så? Vi må ud og røve i nat. Det passer mig egentlig fint nok, for vi trænger både til det ene og det andet, sagde Jonathan. Og så sagde Kasper, først tager vi bageren, så slagteren. Hvad sagde de andre så? Hurra for slagteren, sagde de. Ja, så sagde de det. Nu skal vi endelig fange røverne. Vi gemmer os bare i bagerbutikken. Og så overrasker vi dem, og når vi har fanget dem, afleverer vi dem til politimesteren. Ville det ikke være mere praktisk at fange dem i slagterbutikken? Nej, vi fanger dem her.
for her kommer de først. Men vil det ikke være mere praktisk at have politimester Bastian med? Nej, det behøves ikke. Vi er 3 mænd, og de er 3 røvere. Det er jo lige en mand til hver. Du, købmandbag, du fanger den største. Jeg fanger den mellemste. Og du, bager, du fanger den mindste. Javel. Er alle parat? Så gemmer vi os i bagerbutikken. Og du, Tommy, du må gå hjem. Men det var mig, der opdagede røverne. Det er lige meget, Tommy. Du må gå hjem i seng, for det kan blive farligt. Nu er det altså uretfærdigt. Vi må være stille, alle stille på tog, så vi kan sætte røverne bag hængelås og slå. De går og handler ilde med vores nattefred, og de er meget vilde og har en løve med. Frem, når vi skal ud og røve. Vi røver bare det vi nu, og det vi nu behøver. Nu ligger mørket over land i byen, sover alle med. Vi drager og går med sækker med spand på Kasper og Jesper og Jonathan. De har stjålet pølser og fars og flæsk hos mig, og skinkemad og finkemad og dejlig øksesteg. Det kan jeg ikke glemme. Og jeg er meget vred, for røverne er slemme og har en løve med. Hos byen slagter tager vi kun et enkelt fad med finker. En oksesteg på 20, det far så nogle skinker. En løve røver vi, en gris, en lille en naturligvis. Men ellers så nøjes vi med pølser og anbrug Kasper og Jesper og Jonathan. De har stjålet kager og mel i min butik, og 1000 sukkerkugler og en masse andet slik. Jeg ville helst fortrække, når den slags finder sted, for de er meget frække og har en løve med. Desværre går vi ind, men røver kun en smule. Lidt mel, en slikkepind og 1000 sukkerkugler. Det hænder dog, at Jonathan vil have en honningkage, men ellers så tager vi os kun et tår vand på Kasper og Jesper og Jonathan. Nu må vi passe på ikke at vække bagermesteren. Vi må være så stille, vi kan. Se. Bæren har glemt at låse døren. Perfekt. Der var vi vel nok heldige. Så vi bare gå lige ind. Nu må vi endelig være helt stille. Pebernødder! Så tig dog stille. Ja, orden nu i fanget. Vær en. Nej, altså, det var vel nok ærgerligt, altså. Ja, jeg sagde jo, vi skulle have tøjløven med. Det var nok ærgerligt. Nu har vi lidt gok. Vil jeg overgive jer frivilligt? Nej, jeg ved det ikke. Skal vi, gutter? Ja, det bliver vi vel nødt til. Hvis jeg bare får lov til at tage lidt flere pebernødder, så skal jeg nok overgive mig med det samme. Ja. Så tag et par stykker til. Og tak. Har du til lidt tovbager? Det må være langt. Det var vel nok ærgerligt, at vi gik herind, så lige netop i dag. Det var et pas på sammen. Jamen, det var dig, der havde spist alt brødet. Her til dit tov. Det er udmærket. Kom, hjælp mig med at binde dem sammen i en række alle 3. Nej, altså, jeg fatter ikke, hvad det skal gøre godt for. Det er så, jeg ikke kan slippe væk, min fine ven. Men hvis nu de løber med toget og det hele. Ja, det kan du have ret i. Det er noget værd pjat at binde os på den her måde. Jeg ved, hvad vi gør. Jeg binder jer to sammen med røverne. En foran og en bag. Så kan de ikke flygte. Det er snedfundet på, bager. Kom, bind mig først med den ene anden rebel. Og så afsted til politistationen. Men er der noget at stjæle der? Hold munden! Politimester, luk op. Hvem er det?
Det er de 3 røvere. Der behar. Det er forbudt at stjæle på politistationen. Det er bageren, der banker, politimester. Vi har fundet røverne. Det der vel ikke er rigtigt. Jo, hvad er det rigtigt? Luk bare op, så kan de selv se. Her har de røverne. Jamen, jeg synes, der er 5. Der er kun 3. De 2 andre er slagteren og købmand. Jeg vidste. Nu ser jeg det. Goddag, købmand Bav. Goddag, slagter. Eller godnat, skulle jeg måske sige. Det er jo lidt sent på dagen. Ja. Velkommen alle sammen. Og læg tøj. Nej, tøjet mente jeg. Så skal jeg gå ind og hente forhørsprotokollen. Nå. I er altså de 3 røvere. Ja. Det må jeg føre til protokols. Og hvad hedder I? Kasper. Jesper. Og mit navn er Jonathan. Javel. Og hvad galt har I så foretaget jer i nat? Siger du det? Jo, ser de. Vi var bare ude og gå en lille aftentur. Men altså, vi frøs simpelthen bare sådan om fingrene. Og så tænkte vi, at bageren nok havde bagt noget varmt brød. Og vi bare kunne gå ind og varme os lidt. Det lyder ikke helt urimeligt. Jamen, det er ikke sandt. For de 3 røver, de kom til bagerbutikken for at stjæle brød. Og ham, den store, han havde allerede proppet en halv snes rugbrød, en søsterkage og en hel masse kringler ned i sin sæk. Det var ikke så godt. Hvad har du at sige til det? Jo, altså, da vi endelig kom ind i butikken, så var der bare helt mørkt, ikke? Og jeg gik med min sæk åben, og så ramlede jeg bare ind i hylden, hvor efter alt rugbrød, søsterkagerne, kringlerne bare røg direkte ned i min sæk. Det lyder jo heller ikke så urimeligt. Jamen, det er jo ikke sandt, for rugbrød og kringler, de ligger slet ikke på samme hylde. Gjorde de ikke det? Det var værre. Så I har altså været i bagerens butik og stjælet brød i nat? Nå, ja, det har vi vel så. Vent lidt. Det må jeg skrive op. Vil du være så venlig at gentage det? Nå, ja, det har vi vel så. Ja, og ham den tykke havde allerede munden fuld af pebernødder, da vi fangede ham. Nej, passer det? Det er bare fordi, at han er så glad for pebernødder. Glad for pebernødder. Har I stjålet andre ting? Nej. Men hvis nu de har noget i lommerne her, politimester. Vel, vil du være så venlig at undersøge det bag? Nej, vent, jeg har ingenting. Jeg har heller ingenting. Bare 3 pebernødder, og det fik jeg bageren. Nej. Se her, politimester. En stor plade flødechokolade. Jamen, den er ikke til mig selv. Hvem er den så til? Den er til løven. Flødechokolade til en løve? Ja, flødechokolade er det bedste. Hør her. Det er ikke pænt af dig at stjæle, og det er heller ikke pænt af dig at være god med dyr. Ja, det ved jeg godt. Jeg har også tænkt mig at betale tilbage, når Bernd kom. Men så fik jeg ikke tid til det, for jeg kom så hurtigere. Men I har jo været i byen mange andre gange at stjæle, og derfor bliver jeg nødt til at arrestere jer i lovens navn. Det bliver 48 dage. Hvad, i fængsel? Nej, det var godt nok længe. Ja. Men I skal nok få et hyggeligt værelse. Er det varmt i fængslet? Godt og varmt. Det lyder da ikke så tosset, hva'? Får vi også meget? Det får I 3 gange om dagen. Så kan det jo ikke så meget. Nå, farvel her, politimester. Så kan vi vist godt gå igen. Det kan I. Og tusind tak for røverne. Det var så lidt. Godnat, og sov godt. Farvel. Nu vel, røvere. Det er lige herinde, I skal bo. Ja. Kom så. Det er lidt uordentligt for tiden. Men vi skal nok gøre lidt mere hyggeligt i morgen. Ja, der er jo ikke nogen, der har boet her i lange tider.
Godmorgen alle sammen. Har I sovet godt? Ja, vi har sovet ualmindeligt godt. Ja, sengene var udmærket. Ja, det er nogle dejlige stole. Ja, og så har jeg fået dejlig morgenmad. Det var da fortræffeligt og hyggeligt at høre. Ja, og nu skal jeg gå ned til købmanden og købe et vandfad og noget sæbe til jer. Nej, det er helt unødvendigt, herr Bastian. Altså, vi har det udmærket, som vi har det. Nej, det er nu godt med lidt sæbevask en gang imellem. Nå, jeg kommer snart tilbage. Nej, se, nu kommer der sandelig også blomster til jer. Ja, det er jo bare nogle små blomster. Vi må prøve at gøre det lidt hyggeligt. Smagte maden, ja? Smagte ualmindeligt godt, fru Bastian. Tusind tak for mad. Velbekomme. Og nu måske hjælpe med at redde sengen, mens jeg rydder lidt af bordet. Ja, med fornøjelse. Og de siger bare til, hvis der er noget, vi kan hjælpe med. Jeg er en venlig kone, som gør en masse gavn. Og jeg og min dejlige Bastian er gift i lovens navn. Min mand er ingen doven krop med hjælp som flink og sød. Han trækker altid øllen op, når vi får øllebrød. Han holder ro og orden i Kardemommeby. Men Kasper, Jesper og Jonathan har stjålet mad på ny. Nu sidder de som fanger her på grund af rand og rov. Men skønt de volder lidt besvær, så har vi det skam sjovt. Men alle tre er flinke, og ingen af dem slås. De siger, de har det fortrinligt her og hygger sig med os. Men hvis de mangler øl og dram, så nøjes de med te. Ja, den slår fanger, at det skam en sjældenhed at se. Lidt tjuskede og sorte, det er de nu og da. Men børste og kam og lidt sæbevand skal nok få snavset af. Og når de vender skjorten om og vasker sig med vand, så bliver de lige så rene som min pæne Bastian. Se, her er vandfad, og her er kande, og her er børste og sæbe. Nej, det er helt unødvendigt, herr Bastian. Pjat med dig. Vi sætter det her, så kan I vaske, når I får lyst. Ja, og hvis I får brug for mere vand, så skal I bare sige til. Tusind tak. Her har vi det nok dejligt. Det har vi vel. Ja, det er nærmest som om vi er ærlige mennesker. Ja, og jeg får ligefrem lyst til at vaske mig og smagisere mig lidt. Sådan føler jeg også. Altså, at vaske sig er egentlig noget pjat. Men fru Bastian er nu så flink, så... Så burde vi måske prøve alligevel. Bare en lille smule. Men dør vel ikke af det. Var det slemt? Det gjorde i hvert fald ikke ondt. Og det er som om, det kvikker lidt. Kom, Kasper. Vi prøver også. Vaske sig godt, det er slet ikke godt. Børsten er ret, som om vandet er så vådt. Lad skrubbe og børste og sæbevand er ikke skabt for en røvermand. Herr Bastians fængsel er fint som et hotel. Så nu vil vi vaske os lidt alligevel. For nu vil vi være så pæne vi kan i huset hos herre og fru Bastian. Ja, nu vil vi være så pæne vi kan i huset hos herre og fru Bastian. Ja, det var vel nok dejligt.
Ja, det synes jeg virkelig. Ja, det er som om, jeg hører bedre, end jeg plejer. Hallo? Wow. Vi er vel nok blevet pæne. Ja, altså, hvem skulle tro, at det her, det var Kasper? Og hvem skulle tro, at det her, det er Jesper? Ja, og hvem skulle tro, at det her, ja, det er Jonathan? Nå, hvordan går det? Strålende. Ja, men ham der kan da ikke være en af jer. Jo, det er skam en af os. For det her, det er nemlig Jesper. Ja, er der bare vasket til lidt? Altså, vi har det ualmindeligt godt hos dem her, politimester. Jamen, det var da udmærket. Og så er det også kun hyggeligt at snakke med andre mennesker. Før snakkede vi kun med hinanden. Ellers ikke med nogen. Ja, og så er det dejligt at få mad, der er lavet en dame. Det er både rigtigt og sandt. Ja. Fru Bastian er mægtig flink. Ja, det er hun. Ja, men der er en anden ting, jeg synes, der er lidt sørgeligt. Og det er, mens vi står her og har det godt, så ligger den stakkels løve hjemme i vores hus. Og på hverken vådt eller tørt. Ja, det er ikke så godt. Kan det ikke også være så rart at støre den? Jeg kan desværre ikke arrestere en løve. Det må blive derude. Jamen, den er så flink. En løve er en løve. Men Jesper kan få lov til at gå ud til den hver dag med noget mad. Jamen, jeg har jo ikke noget løvemad. Måske kunne vi stjæle den? Nej, ikke noget med at stjæle. Nej. Det skal der nok blive råd for. Jeg kan snakke med bageren og slagteren, om vi ikke kan få noget gammelt brød og lidt kødben. Så kan det også være, at vi kan få lov til at få noget flødechokolade. Det er forresten sandt, at jeg har bedt Barber Sørensen komme og barbere jer lidt. Nej. Det er helt unødvendigt, her Bastian. Altså, vi har det da udmærket med det hår, vi har. Du ved, altså, skægget er... Ja, her er jeg med kam og saks og alt det nødvendige. Det var godt. Og her har vi så de 3 røvere. Kasper, Jesper og Jonathan. Ja, og så må du klippe dem pænt, barber. Så skal jeg gå ned i byen og købe noget løvemad. Det bliver godt det her. Lad mig se. Kasper, han har skilning i... Ja, han har skilning i højre side. Jesper, ja, han har skilning i venstre, og Jonathan... Jeg har ikke nogen skilling. Det har jeg ikke haft i mange år. Nå, ja, udmærket. Så tager vi dig først. Var det ikke bedre at starte med Kasper? Han er trods alt størst. Nej, Jonathan først. Det er bedst. Okay. Ja, det skal altid ligge for. Hold da op, hva'? Sikke mange knuder og filtre. Au! Ja, det må man nok sige, hva'? Men nu klipper vi alle tjavserne væk. Ja. Ja, nå. Gør det forresten noget, at jeg spiller lidt, imens jeg arbejder? Nej, det skal være en fornøjelse. Og det siger bare til, hvis de skal hjælpe med sangen. Selvfølgelig skal det. Jeg klipper og barberer og friserer dagen lang. Og har jeg tid, så dyrker jeg musik og visesang. I Kardemommeby Orkester er jeg første mand. Og spiller på min kære klarinet, så tit jeg kan. Kommer ind med skægget fuld af fedt, så tager jeg ham i næsen, mens jeg vasker skægget lidt. Og mens det tørrer, tager jeg mig et lille frikvarter. Og finder klarinetten frem og spiller denne her.
At spille er min største lyst, det bare skægget stå. Jeg spiller alle stjerner ned, jeg spiller himlen blå. Og får jeg ikke med i dag, så spiller jeg mig midt. Du er sørme også flink til at spille. Nå, men jo tak. Der er andre her, der også er flinke til at spille. Ja, det er vi da. Nå, virkelig? Ja, det kan vi da. Ja, vi var gårdmusikanter, før vi blev til røvere. Nå, jamen spil lidt. Nå, nej, altså, jeg kan ikke spille på den her. Altså, jeg kan spille for godt, temmelig godt. Men jeg har altså aldrig haft let ved at spille klarinet. Og Jesper kan spille fløjte. Jonas kan spille på trommer og bækken, og alt andet den slags, der kan slås på. Det er jo fint. Det er jo fint. Så kunne I jo lave et helt orkester. Nej, altså, vi har ikke vores instrumenter mere. Nej, vi solgte dem for 10 gange 7 kroner og 40 øre. Ja, og det var vel nok dumt. Ja. Men hvis nu jeg skaffer jer en fagot og en fløjte og nogle trommer at spille på, ja, tror jeg så stadigvæk, jeg kunne finde ud af at spille lidt. Det tror jeg da nok, vi kan. Ganske vidunderligt. Der er nogen, der trommer. Der er folk udenfor. En hel masse. Det er det også. Kan I høre det? Det er brandtrommerne. Det brænder. Jeg er simpelthen nødt til at prøve ud og hjælpe. Kasper, Jesper, Jonathan, kom hurtigt med. Hurtigt, det brænder i tårnhuset. I må hjælpe. Vi skal gøre, hvad vi kan her, politimester. Stol på os. Som kan hjælpe hunden og papegøje op i tårnet. Det er ingen nytte til, at Tobias hele trappen brænder. De stakkels styr. Se, der kommer de 3 røvere. Måske kan de gøre noget. Ja, de vil vant til at klatre op og bryde ind. Kære røver, kan I ikke hjælpe min hund og min papegøje, som befinder sig oppe i tårnet? Ja, altså, vi skal gøre, hvad vi kan. Kom så, gutter. Skaff os et tog. Her er tog. Jeg tror, de klarer den. Stol på os, her, politimester. Der er Kasper oppe. Hurra for den store røver med papegøjen. Ja, kig op dernede. Her kommer papegøjen. Det var vel nok godt. Hurra, nu er de også fået fat i hundevalpen. Rejs ned så hurtigt I kan. Det går ikke. Ja. Den måde. Den kluder faldt ned. Hvordan skal vi ellers få den ned? Smid tårnet ned. Jeg vil hellere bruge knapperne med. Ja, det er bedre. I skal altid være mine bedste venner. Nu må I skynde jer at komme ned, inden der også skal i jer. Ja, vi er jo nødt til at slukke branden først. Skaff os nogle spand vand. Skynd jer. Kom nu med de spanden. Mit tårn. Kom nu, hurtigere. Flere spanden. Skynd jer. Flere. Kom nu. Bare lidt endnu. Ikke snart slukket. Den er slukket. Det var...
gange hurra for de 3 røvere. Hurra! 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 Du er den bedste brandmand, jeg har set. Vi kunne forresten godt trænge til en brandmajor her i Kardemommeby. Ja, det er også for galt, vi ikke har en. Vi vil have Kasper som brandmajor. Vi vil have Kasper som brandmajor. Ja, det kunne både være hyggeligt og nyttigt. Kunne du have lyst til det? Det har jeg faktisk altid haft lyst til. Jamen, så er den sag i orden. For i dag er Kasper brandmajor i Kardemommeby. Tillykke. Men vi må vel tilbage til resten igen. Nej, I er ikke arresteret længere. Ja, I er fri. Er vi helt fri? Fri som fuglene. Så vi kan gå hen ad gaden, ligesom andre folk? Akkurat som andre folk. Kom, dreng, det må vi prøve. Kom, så spacerer vi lidt. Nej, altså, det føles helt mærkeligt. Det er altså sådan, det føles at være en almindelig menneske. Ja, Kasper, se, der er en tante Sofie. Kom, vi løber den vej. Nej, vent nu lige lidt, Jesper. Nu må vi også huske at være høflige. Og desuden kan det være, at hun ikke er vred mere. Kom. Hey, goddag, kære frøken tante Sofie. Goddag. Altså, så må de undskylde, at vi kom til at røve dem en gang. Javel, jeg kunne forresten godt lide jer. Vi elsker meget meget dem. Som er det. I var også vældig tabre i dag. Jo, vi kan være meget tabre til tider. Ja, og især Kasper. Og i dag er han blevet udnævnet til brandmajor. Det passer han godt til. Jo, kære frøken tante Sofie. Der er noget, jeg har tænkt på, specielt her i dag. Og det var, om de måske kunne tænke dem at... Ja, det kunne jeg tænke mig. Altså, at blive brandmajor inden. Ja, jo, jeg tror, jeg vil kunne lide det. Mener de det? Helt bestemt? Kasper er nu en modig mand. Jeg mener det helt bestemt, hr. Kasper, og jeg tror, Camilla vil blive meget begejstret for at få en brandmajor til onkel. Det vil jeg også. Altså, blive onkel til lille Camilla. Kasper er nu altid så heldig. Du må da også skamme min onkel. Undskyld, jeg forstyrrer, men der er vel ikke en af jer, som kunne have lyst til at blive bagersvend hos mig. Folk spiser så meget nu om dagen, at jeg ikke orker at bage det hele selv. Det må blive Jonathan, for han er så utrolig glad for kager. Skal jeg, Jonathan, være bager? Ja, hvis du har lyst. Det har jeg altid haft lyst til. Du skal få god løn og få lov at spise lige så mange kager, du har lyst til. Bager, kan jeg få lov til at starte med det samme? Lige på minuttet. Tillykke, Jonathan. Tillykke, Jonathan, altså. Nå ja, det må vi forresten lige fortælle til politimesteren, for det vil han sikkert synes om. Ja, så må du hilse ham fra mig. Det skal jeg gøre. Herr politimester, Jonathan har fået et job. Han skal være bager. Det var vel nok en dejlig nyhed. Ja. For det første skal jeg hilse fra bageren. Men ja, når politimesteren selv eller fru Bastian har fødselsdag, skal jeg nok bage en stor dejlig lavkage med hilsen bag Jonathan. Vær vidst på det. Det vil vi glæde os meget til. Nå, nu er Kasper blevet brandmajor, og Jonathan bager. Men hvad skal der så blive af mig? Hvad har du lyst til? Det tør jeg næsten ikke at sige. Ej, kom nu. Sig det nu, så kan vi måske ordne det. Jamen, det lyder bare så fjollet at sige. Ej, sig det nu, Jesper. Jeg har altid haft vældig lyst til at være cirkusdirektør. Jamen, cirkusdirektør er skam en udmærket ting. Det er nu også en skam, at en by som Kardemomme ikke har et godt cirkus. Ja, altså, det er både synd og skam. Ja, jeg har jo allerede en løve. Den passer udmærket i cirkus, for den er både klog og flink. Måske kan Pontius og jeg bruge i sit cirkus. Pontius skal allerede mange kunstnere. Ja, og Jonathan og jeg kan jo hjælpe dig om aftenen med at være cirkusmusikanter. Ja, cirkus skal vi have. Men først så skal vi synge hurra-sangen. Og vi skal alle sammen synge med.